første regel i ægteskabets orden. Ægteskabet er Guds gerning og skik, stiftet af ham i verdens begyndelse. Den anden regel. Manden skal være herre og regent. Kvinden skal være lydig og underdanig. Se, Gud skabte først manden og siden kvinden. Og manden er ikke skabt for kvinden, men kvinden for mandens skyld. Manden er almindelig, klogere og stærkere end kvinden. Derfor bør han være herre, fordi Ture ikke hugormen i paradis fristede Adam, men Eva. Den tredje regel. Manden skal i hjertet elske sin hustru. Kvinden skal igen bevise sig venlig mod manden. Da Gud skabte Adam i paradis og gjorde ham både hellig og vis, alt efter sit billede rene. Der skabte han nemt Eva med, til medhjælp til hans så vælge, at hun ej kunne være alene. Jeg er kommet her i et meget vigtigt ærne, for at åbenbare dem en ting, som jeg i nogle år har gået frugtsomligt med. Jeg kommer i al høviskhed og velberåd hu at begære deres kære datter til ægte. Jeg har hørt mumlen om, at hans gode stedsøn skulle have tanker til min datter. Det er noget, herr Hieronymus, som endelig kan lade sig gøre. Deraf ved jeg aldeles intet. Jeg kommer at begære hende for mig selv. Hilde mand, herr Hieronymus. Det er et sælsomt fortsæt. Han er en gammel mand, og hun en ung pige på 16 år. Det er dog ikke så usædvanligt, at en gammel mand gifter sig med en ung jomfru. Det vil ikke sige, hverken jeg eller min mand samtykker deri, til partiet er alt for ulige. Partiet er ikke så meget ulige. Til først er jeg ikke så gammel, som jeg kan synes at være. For det andet har jeg tænkt, at eftersom himlen har begæret mig med gode midler, nemlig 60.000 rigsdaler i rede penge, så... 60.000 rigsdaler, siger han. Ja, 60.000 rigsdaler. Og det er i rede penge? Ja, alt i rede penge. Synes hende da, at partiet kunne være så meget uanstændigt? Jeg tænkte, at herr Hieronymus var en meget gammel mand, men som jeg hører, at han ikke har den alder, som jeg tænkte, så ser jeg her ingen ulighed mere. Han er dog for gammel for hende. Hold munden, min hjertemand. Du vil altid føre ordet. Lad mig tale. Efter de herr Hieronymus ikke er så meget gammel, og det er himlens vilje, så kan jeg ikke afslå hans begæring. Men vi kan ikke bortlove vor datter, før end vi hører hendes mening.